Jeg håber, at medlemmerne kan se, at DOF har været meget tæt på politikerne og har åndet dem i nakken og bedt om, at de nu taler naturens sag. Hvis man har fulgt lidt med i DOFs udmeldinger i 2013, så har vi jo dels været meget kritiske over for, at regeringen ikke talte nok om natur, men vi har jo også forsøgt på at vise vejen for regeringen. Ja, men jeg tænker selvfølgelig på sådan den store naturpolitik her i Danmark. Den har DOF været med til sammen med andre grønne organisationer og bringe på dagsordenen, på den politiske dagsorden. Det glæder mig rigtig meget over, at regeringen nu har forstået, at der skal altså tales natur. Et af resultaterne er jo etableringen af en naturfond med 500 millioner kroner. Og jeg ved, at der følger flere ting efter, så det tegner rigtig godt. Og det er så det arbejde, vi har brugt tid på her i 2013, der forhåbentlig så kaster noget af sig i de kommende år. Jamen, jeg vil sige til medlemmerne, at det er rigtig rart, at de har bakket os op i vores kritik af regeringen, og at de også mener, at det, vi kritiserede regeringen for, det var det rigtige at gøre. Jeg vil ønske dig en rigtig glædelig jul og et godt nytår. Så håber jeg, at du kommer ud i juledagene og får kigget på nogle fugle. De er jo derude, så held og lykke med det.